Have backstage mødte Johannes Nymark på Café Den Blå Hund på Frederiksberg. Her fik vi en snak om hans kommende rolle som Aladdin i forestillingen af samme navn. Aladdin har premiere på Fredericia Teater den 4. oktober. Vi hørte blandt andet Johannes Nymark om, hvordan hans egen opvækst med Disney og Aladdin har været. Nogle af mine første biografoplevelser var jo Disney-film. Sådan hele det der univers, man kunne ikke andet end bare altså, blive draget af det. Og når man så, som jeg godt kunne lide at synge, så de laver nogle fantastiske sange. Ikke? Altså Alan Menken, som har skrevet sangene til Aladdin, altså, og har vundet Oscars for det, er jo fantastisk til det. Altså til at lave de der sange, som kan det, de skal. Ikke? Altså som fanger en, og som har nogle virkelig dejlige melodier. Hvis man sådan skulle tænke helt ud af boksen, og slet ikke tænke på, hvordan man ser ud, og hvem man er, og hvad man kan, og sådan noget, så vil jeg sådan set synes, at sådan en som både Jafar og Iago egentlig ville være sjov at lave. Men det tror jeg også er, fordi altså sådan en rolle som Jafar, det er jo sådan en skurkerolle, og det er nok, jeg har nok lidt en drøm om også at få lov til det på et tidspunkt, at lave sådan nogle roller. Indtil videre bliver det ikke til så meget, fordi det ligger lidt mere til højre benet at lave de der sådan, det er sådan lidt andre, eller pænere roller, eller, ja, og selvfølgelig også yngre roller. Ikke? Så. Uanset hvem man er, og hvor man kommer fra, og hvad man har med sig i bagagen, så kan man nå et sted hen, og man kan nå sine mål. Og det er fuldstændig ligegyldigt, ja, hvor man kommer fra. Så længe man tror på det, man gør, og så længe man går den vej, som man selv tror på, så kan man nå sine mål. Og sådan i forhold til mig selv, er det jo helt klart noget, som jeg selv har oplevet, altså i form af, at jeg jo kommer fra en lille by på landet, ikke, og har haft sådan en lille drøm om at få lov til at stå på en stor scene og spille nogle store roller og synge og alle de der ting. Og nu lever jeg det, og får lov til det, og får lov til at lave nogle af de, sådan, synes jeg, fedeste ting. Så det er jo fantastisk. Og så på den måde kan man jo godt sige, at jeg... Ja, det kan man godt sige.